god på vandet, Jordan Larsson. Ja, der er sket noget med ham, ikke? Fordi jeg kan sige, jeg synes altid, han har været en god spiller, men det er bare som om, at der er sådan også lidt på selvtillid og kommet en ekstra dimension ind i hans spil. Tågen er lettet. Ja, det er sådan lidt sydamerikanske tilstand, ikke? Jo, der mangler bare lidt med temperaturen. 15-16 grader, altså på MCH Arena og i Herning og omegn. Og Jakob Carlsen er ved at være klar til at give lov til, at spillet kan fortsætte igen. Ja, der var lige vel meget konfetti ned omkring Diandra Majs mål. Og så har han fået lov, Ramaj, til at sætte spillet i gang med sit målspark.